Vi starter med at tilslutte strømledningen til strømforsyningen. Vi forbinder den anden ende af ledningen ind i Reptile 2-pedalen og sørger for, at strømforsyningen er tændt, og det kan vi se, at den er, fordi den lyser, og ledningen sidder det rigtige sted. Så tager vi et patchkabel og forbinder den ene ende af ledningen i out-udgangen på Reptile 2. Og den anden ende af ledningen sætter vi ind i input på forstærkeren. Så skal vi bruge et guitarkabel, et såkaldt jack-kabel. Og den ene ende skal vi tilslutte til input på Reptile 2-pedalen. Og den anden ende skal ind i guitarens input jack. Ja, så kan vi gå i gang med at teste pedalen. Først bypass. Så tester vi effekterne. Fra. Tænder dem igen. Vi aktiverer tappe tempo funktionen. Thank you.
Så skifter vi over til en halvakustisk spansk guitar med pickup og mikrofonen.